det flot. Og så kan vi lægge den her ned. Og så bagefter, så kan du putte den her ud. Den skal vi også på. Altså flot. Hvordan gør man det her? Det ved Mille. Ej, hvad er de flotte, dem her. Det er også meget, det er også farmor, der købte den. Det er flot, Kat. Det er så også nogle, man kan sætte på her. Det er alt sammen præcis over de der bordpumper. Det skal være en voksen, der hiver i dem. De kan sige, bang!